Jeg hedder Astrid, og til trods for, at jeg dater et par gange i ugen, så har jeg ikke fundet en kæreste nu. Der er ikke nogen tvivl om, at datingkulturen i dag er langt mere brutal, end den har været tidligere. Altså, jeg ville da ønske, at det kunne være sådan, at alle bare kunne sige, ved du hvad, det er det her, det her, det her, der ikke fungerer. Så evaluering, ikke? Ja. Så kunne man bruge det og tage dem videre. Det der med Tinder, der har vi jo egentlig taget dem lidt. Det er jo primært på baggrund af udseende, ikke? Denne her Tinder-kultur, hvor det går lynhurtigt med at swipe til højre eller til venstre, betyder også, at vi skifter datesene ud rigtig, rigtig hurtigt. Drømmefyr, det er jo ikke så meget. Altså, jeg tror, det er sådan, humor, det er nok det allervigtigste for mig. Så kan nærmest alt være lige meget. Nej, du vil også gerne have, at han er højere end dig. Han må også gerne være højere end mig. Han skal være det. Ja, det har ja, du nok ret i. Så selvom man, som Astrid beskriver her, har fundet hinanden på Tinder, så kan man jo kun se det på det umiddelbare udseende, men man kan ikke mærke, om der er kemi. Jeg synes ikke, jeg er blevet skuffet, når jeg er en, der har mødtes med dem. Så har det været mere med personligheden, at de måske har været lidt kedelige, og at vi ikke har haft noget at snakke om. Og der er jo ikke nogen tvivl om, at det er sårbart at gå på date. Man skal virkelig have det, man i min verden kalder selvstøtte. Det betyder, at man skal have godt fat i sig selv. Men man overtænker jo også bare ting helt vildt. Jeg ved ikke, om det har noget at gøre med, at man er en pige. Nu kan jeg finde et eksempel på en fyr, der var sådan, han var virkelig hooked. Altså, han skrev jo konstant, hvornår vi skulle ses igen. Så endelig så får jeg tid, og så skriver jeg jo til ham, hvad så skulle vi finde ud af noget. Og så svarer han bare ikke. Og det synes jeg var mega mærkeligt. Og han så skriver, at han har haft mega travlt og sådan noget, måske næste uge. Det er altid enormt sårbart, det der sådan helt nye game, man er gang i, når man møder et andet menneske. Og måske har været sammen første gang, anden gang. Og går og venter på, hvornår svarer han, hvornår svarer hun, hvornår ringer hun, hvor lang tid går der imellem. Og det er fordi, vi som mennesker alle sammen har prøvet at blive afvist og prøvet at mærke, hvor ondt det gør. Hvorfor var det, altså hvorfor er interessen der først, og så hvad er det, der lige gør, at det så ikke bliver til noget? Altså, det er jo en god start, det der med, hvis de ikke bare skriver hej. Så er det jo ofte, jeg faktisk ikke rigtig gider at svare, ikke? Fordi eller når de kommer med de der platte klichéer. Hvad var en isbjørn? Ja. Og når det er sagt, så synes jeg, det er fedt, når man er single, og at gå på dates, bruge noget tid på at lære nogle mennesker at kende, fordi derigennem lærer man også sig selv at kende. Ej, du falder lidt for nogle gange på den med øjnene. Ja, det er rigtigt. Hej. Ja. Det er okay, det må de godt sige.